slikkepind, Mille, giv mig en slikkepind. Det var det første, jeg lige lagde mærke til. Jeg vil hjem til min mor. I am so hot. Jeg vil hjem til min far. Det tager mig lidt tid. Det siger du ikke. Ej, det tager 45 minutter. Det er ligesom en time tager. Der er en kvarters forskel. Ej, Mette, vil du gerne have det her kommer på internet? Ej, Mette, det kommer på internet. Ved du hvad? Jeg skal da lige. Se. Julemand! Prøv at se. Han er min fan. Eller, jeg er hans fan. Han er min fan. Julemand fan. Ej, hvor bor Julemand her? Du har sådan noget mascara. Nej, ikke mascara. Du har sådan noget ting på. Det ser lilla ud. Eller? Det er lille. Okay. Du ser lilla ud. Det er lilla. Jeg bøvser. Jeg kan se mig selv. I am very hot. Ej, Mille. Kan du tage på sagen, Jørgen? Hallo. Nej, ikke Emma. Hallo, kan du godt fortælle? Det er bare ting. Hallo, kan det være så svært? Jeg tog bare det. Ja, det er min film. Hallo, Emma, det er godt, at jeg er på pizzeria hver dag, for så tror jeg ikke, de har slikkepind tilbage. Når vi er gået, så er det. Vi skal lige have noget salt med. Det tror jeg sgu da godt. Det tror jeg godt. Men du prøver ikke noget nyt. Kommer det ikke nu? Nej, det gider det ikke. Prøv at tage Emma. Du kan godt være Nej. Hvis det er altså min mor, hun kommer. Okay, hvor langt er det? så gemmer I mig, Optagelse hvad?